reality-stjerner. Godmorgen, Elisa Løkke. Godmorgen. Der er totalt meget reality i øjeblikket. Altså, kører bare... De har også en speciel sprog, ikke? Altså, det er for lækker for love. Altså, jeg tror bare, jeg er totalt blevet syg af den der. Altså, det er her meget neden med den der. Nu kører du den store cocktail af alle reality-programmer. Den har Gucci-looket. Ja, også Gucci. Sejleturen er totalt forfærdelig, fordi der er sådan nogle krokodiller, og jeg er virkelig bange for at falde ned i vandet. Og en krokodil, den kan sagtens spise mig. Anaconda! Den har briller også. Er det Gustav, vi ser det her? Gustav, Ja, men Gustav altså, er. jeg synes jo, det er herlig underholdning. Helt plat og skønt. Altså, en dejlig pels ud af en Ja, krokodille. pels af skind, ja. Pels, der tænker jeg lidt sådan med hår på. Det tænker jeg også umiddelbart. Men den er sådan lidt Gucci-agtig. Men altså, han er jo Burberry-fan, og han er så gennemført. Og så kan man sige, at han er jo så den der homo, som der er rigtig mange, der ser. Det er jo selvfølgelig lidt synd for dem, som jo er helt almindelige mennesker. Men han er jo en character, og han spiller jo rollen fuldt ud. Nu så jeg ham tilfældigvis i går på et pizzeria, og han taler altså sådan, også når han bestiller en calzone. Altså, så siger han bare, skal jeg totalt meget have den der nummer 27 derovre? Det her er nice. Ja, altså. så han taler altså sådan, så der er ikke så meget skuespil. Men jeg tror, han har igen forstået formatet. Diva i junglen. Han er en diva hele vejen igennem. Og så er det reality-stjerner samlet et sted. Det tror jeg altså også lige giver ekstra mange punchlines i et program.